Her er Sara og Alex. De arbejder begge samme sted og sidder med samme arbejdsopgaver. Under en pause snakker de om, hvad de hver især får i løn. Jeg tjener 100 kroner i timen. Okay. Jeg tjener 150 kroner i timen. Hvad? Men vi laver jo det samme. Sara går til deres chef Lise. Jeg vil have det samme i løn som min kollega. Det vil jeg ikke give dig. Nå. Sara skriver til sine kollegaer i deres gruppechat. Hej, Alex og jeg har fundet ud af, at vi ikke får det samme i løn. Hvad får I andre? Det viser sig, at de andre kollegaer heller ikke tjener det samme. Faktisk får de alle sammen forskellige lønninger. Det er ikke fair. Det må vi gøre noget ved sammen. Kollegaerne går sammen og vælger en repræsentant. Han hedder Benjamin. Benjamin siger til chefen: Vi vil have en højere løn, og det skal være den samme løn for de samme opgaver. Det kan I ikke få. Så strækker vi. Alle sammen. Okay så får I en højere løn sammen. Men så strækker I jo bare igen i næste uge og vil have en endnu højere løn. Det skal vi nok lade være med. Vi lover ikke at strække, så længe vores aftale gælder, og du overholder den. Sådan en aftale kaldes en overenskomst. Overenskomster i dag omfatter ikke kun løn. Her bliver det også forhandlet alt muligt andet. Fleksibelt arbejdsmiljø, lønniveau, rammer for arbejdstid, kantineordning, pension og meget mere. I dag gælder der overenskomster på de fleste danske arbejdspladser. Både offentlige og private. I det offentlige er alle dækket. F.eks. skolesekretærer, kontorfunktionærer og studiekoordinatorer. I den private sektor er 7 ud af 10 dækket af en overenskomst. Det er f.eks. salgsassistenter, sælgere, trafikassistenter og mange flere. I dag er det fagforeninger og ikke de enkelte ansatte, der forhandler overenskomster. Overenskomsterne forhandles med arbejdsgiverorganisationerne, som er der, hvor alle cheferne har sluttet sig sammen. Derfor skal vi sørge for, at fagforeninger er stærke, så vi kan forhandle gode aftaler med arbejdsgiverne. Hvis de ikke kan blive enige, så kan de ansatte gå i strejke. Dette system kalder man for den danske model. Den er berømt i hele verden. Den går ud på, at det ikke er politikerne inde på Christiansborg, der bestemmer de vilkår, man er ansat under, men arbejdsgiverne og de ansatte gennem fagforeninger. Jo flere vi er, jo mere kan vi. Vi kan nemlig kun rykke på noget, hvis vi står sammen og er mange sammen i det samme fællesskab. Det er det, en fagforening er og kan. Ved at have en fagbevægelse i Danmark, kan vi i fællesskab passe bedre på hinanden og sikre vores rettigheder.